helt kom til min YouTube-kanal. Mit navn er Inge Gavstrøm-kanal. Her har vi IC4-toget 58-41. Med nyt logo. Og 56-41 med røde døre og nyt logo. Nå, mit navn er Ikke og Stokkanal. Husk at smide denne video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video. Herfra Fredericias Banegård, året 2019. Mit navn er Ikke og Stokkanal. Og du er også velkommen til at abonnere og subscribe på Stokkanalens video, og også min egen kanal, Daniel Ikke og Stokkanal, eller så ses vi bare i næste video. Herfra Fredericias Banegård, året 2019.